I denne video skal vi lære om det apparat, vi kalder tonegeneratoren. Tonegeneratoren kaldes også sommetider signalgeneratoren eller frekvensgeneratoren. Vi bruger tonegeneratoren, når vi skal generere inputs til analog eller digitale kredsløb. Vi kan til gengæld ikke anvende tonegeneratoren som forsyningsspænding til nogle af vores opstillinger. Når vi skal bruge tonegeneratoren, skal vi som det allerførste sikre os, at vi har indstillet outputtet rigtigt. Output-knappen er den, der sidder lige her i højre side hen over connectoren til outputtet. Knappen er markeret med ordet channel. Og trykker jeg på knappen, kan jeg se, at der fremkommer en undermenu. Det punkt, vi her skal have fat i, det hedder output load. Det fortæller tonegeneratoren, hvilken belastning den kan forvente, vi sætter på dens output. Trykker vi på knappen, kan vi se, at vi kan vælge imellem 50 ohm, ubelastet, eller vi kan selv anføre en værdi. Den værdi, vi anfører, har betydning for den spændingsdeling, der vil opstå imellem signalet, som tonegeneratoren frembringer, tonegeneratorens indre modstand og belastningsmodstanden. Hvis vi vil undgå, at der bliver nogen spændingsdeling, der skal vi vælge indstillingen, der hedder High Set. Bemærk, at dette ikke er apparatets standardindstilling, så derfor skal vi hver gang, vi bruger apparatet til øvelserne i det her kursus, huske at vælge High Set som det allerførste. Når vi har indstillet outputbelastningen, der vælger vi som det næste, hvilken kurveform vi gerne vil frembringe. Vi bruger knappen Waveforms, der er den øverste i søjlen til højre for skærmen. Vi kan vælge mellem sinus, firkant, rampe, puls. Knappen, der kaldes arbitrær, det betyder, at vi på forhånd kan uploade vores helt egen kurveform til apparatet. Det skal vi bruge i nogle af de senere kurser. Trykker vi på knappen More, kan vi vælge trekant, støj, pulser eller DC. Muligheden DC skal vi benytte i øvelse 4, hvor vi får behov for at frembringe mange DC-spændinger på samme tid. Lad os i denne video se på et eksempel, hvor vi gerne vil frembringe et firkantformet signal, der varierer imellem 0 volt og 5 volt, altså et velkendt digitalt signal. Og lad os sige, at vi gerne vil give signalet en frekvens på 1 kHz. Vi vælger derfor under Waveforms og tryk på firkant. Apparatet skifter nu automatisk til en undermenu, hvor vi kan indstille relevante parametre for det her signal. Skulle vi være i en anden undermenu, der kan vi altid vælge knappen Parametre for at komme til parameterindstillingen. Vi kan se, at vi kan indstille frekvens, amplitude, offset, det kaldes også middelværdi, fase og duty cycle. Og lad os se på indstillingerne i rækkefølge. Vi begynder med frekvensen. Lad os vælge en frekvens på 1 kHz. Får vi behov for at justere frekvensen efterfølgende, der kan vi anvende knappen i øverste højre hjørne, og vi kan se, at vi kan justere frekvensen i spring på 1 kHz. Får vi behov for at ændre decimalerne, der kan vi benytte de to pilknapper nedenunder til at skifte hen til det decimal, vi gerne vil ændre. Men lad os nu sætte indstillingen tilbage til 1 kHz. Den næste indstilling, det er amplituden. Og vi skulle have et signal, der varierer fra 0 volt til 5 volt, det vil sige, at der skal være 5 volt fra top til bund. På engelsk, der kalder vi top til bund, det kalder vi peak til peak, og derfor skal vi benytte enheden, der hedder VPP, spænding fra top til bund. Vi kan se, at vi kunne også have angivet spændingen i millivolt, hvis det var det, vi ønskede. Den tredje indstilling, det var middelværdien. Og for at få et signal, der varierer fra 0 volt og op til 5 volt, der skal vi vælge en middelværdi på 2,5 volt. Vi taster derfor 2,5 og vælger enheden for volt. Indstillingen for fase får vi ikke behov for i det her kursus. Det får I mere om senere i studiet. Duty cycle angiver den procentdel af den samlede tid, hvor signalet er højt.
Vælger vi en duty cycle på 50%, opnår vi, at signalet er højt i netop halvdelen af tiden. Vi er nu klar til at tænde for outputtet. Vi benytter igen knappen Channel og sætter outputtet til oven. Og jeg har på forhånd forbundet signalgeneratoren til oscilloskopet, og vi kan se, at vores firkantsignal nu er fremkommet på oscilloskopets skærm. Vi kan prøve at skalere signalet en lille smule op, således som det er forklaret i videoen, der handler om oscilloskopet. Og vi kan prøve at se, hvor stort signalet er. Vi kan tælle ternene 1, 2, 3, 4, 5. Tern er signalet højt, og vi kan se, at skaleringen er 1 volt per tern. Vi har altså opnået en signalstørrelse på 5 volt fra top til bund, sådan som vi ønskede det. Tilsvarende kan vi se, at der er 1, 2, 3, 4, 5 tern i en hel periode, og hver tern er 200 mikrosekunder. 200 mikrosekunder gange 5, det giver 1000 mikrosekunder eller 1 millisekund. Det svarer til en frekvens på 1 kHz. Vi kan altså se, at vi har indstillet signalet korrekt. Og lad os se på et andet eksempel. Vi starter med at slukke for signalet igen, trykker på knappen, der hedder Channel, og vælger Off. Og lad os nu sige, at vi gerne vil indstille signalet til et sinusformet signal, der har en amplitude på 1 volt. Vi går derfor ind i kurveform og vælger sinus. Og vi kan se, at det ene af parametrene, nemlig duty cyclen, at det forsvandt, da det ikke er relevant for en sinus. Igen skal vi indstille parametrene. Frekvensen, 1 kHz, det vil vi gerne holde fast i. Amplituden, ja, vi vil gerne have en amplitude på 1 volt. En amplitude på 1 volt, det betyder, at sinusen svinger imellem 1 volt, når den er maksimum, og minus 1 volt, når den er minimum, og at den har en middelværdi på 0 volt. Det betyder altså, at der fra toppen på plus 1 volt og ned til bunden på minus 1 volt, er en afstand på 2 volt. Vi kan altså vælge at indstille amplituden ved at angive, at vi skal have 2 volt fra top til bund. Vi kan trykke på 2, og vi kan se, at vi har muligheden for at vælge volt peak to peak eller top til bund, som vi gjorde det før. Vi har også andre muligheder for at indstille amplituden. Vi kan indstille amplituden til det, vi kalder volt RMS. På dansk der kalder vi volt RMS for effektiv spændingen. Effektiv spændingen for en sinus, det er den ekvivalente DC-spænding, der vil føre til den samme effektafsættelse. Det får I mere om senere i studiet, men man kan vise, at forholdet mellem amplituden og effektiv spændingen er præcis kvadratrod 2. Så en amplitude på 1 volt svarer altså til en effektiv spænding på 1 over kvadratrod 2 volt. I vores tilfælde vil vi dog ikke anvende den effektive spænding. Vi vil netop anvende peak-to-peak-spændingen, da vi vil angive en amplitude. Og peak-to-peak er jo netop 2 gange amplituden, som vi fik det forklaret før. Vi vælger derfor 2 volt peak-to-peak. Offset, det er jo vores middelværdi. Og hvis det skal være en ren sinus, så skal middelværdien være 0, og vi skal derfor have rettet indstillingen til at være 0 volt. Nu mangler vi kun at tænde for signalet, før vi kan se det på oscilloskopet. Vi vælger igen knappen Channel og sætter output til on. Oscilloskopet kan tydeligvis ikke finde signalet, da det stadigvæk leder efter firkantsignalet, vi havde før. Vi kan jo prøve, om vi er heldige med autoscale-knappen og se, om oscilloskopet finder vores sinus. Det gjorde det, og vi kan se, at vi nu har en indstilling på 500 millivolt per tern. Tager vi udgangspunkt i middelværdien, som er her, kan vi se, at der er præcis 2 tern op til toppen. 2 gange 500 millivolt svarer præcis til 1 volt, som var det, vi gerne vil have.